sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi unboxe de her Labubus. Den her er til Sara, og den her har jeg lavet til Lily. Okay, lige du starter bare med at åbne min pose derinde gik i stykker, så jeg... Okay, først skal jeg lige gætte. Hvad for en har jeg lavet? Lily har lavet 2, jeg har lavet 1. Jeg tror, det bliver regnbuen. Regnbue. Okay. Så Okay, den kan gætte ned i bunden og så ødelægge den, altså. Det er helt fint med dig, hvis du vil ned i bunden. Nå, der kan ud der. Den her. Helt squishy. Ja. Jeg vil gerne gennemgå. Ja. Okay, så er det den her. Og hvad skal jeg så med den, Lille? Du skal åbne det. Så skal vi åbne den. Så, okay. Okay, skal jeg... Okay, jeg lader bubuen lige her. Eller skal jeg åbne den? Prøv at vente den. Okay, skal jeg vente den? Mhm. Er det så ikke bedst? Okay, fint. Det blev ikke den her. Du skal åbne posen. Nå, okay. Hvad skal jeg lige gætte? Jeg gætter på, at du enten har lavet... Ikke mystery, men... Den her, eller den her. Nej. Ja, jeg har lavet 2, og så har hun kun lavet 1. Ja. 2. Hun har lavet de her 2. Jeg gætter på, at hun har lavet de her 2. Okay. Okay, skal jeg åbne? Du skal passe på den, den er på virkelig lang tid. Ja, det har jeg sgu også. Jeg har brugt en halv time. Okay, og jeg gætter på de der 2. De her 2. Den der og den der. Ja, den her havde jeg lavet. Ja, Det var den derude her. Det blev mystery! Det er mystery! Ja, okay. Ja, den er flot. Så skal du vende den her og gætte. Hvad gætter du på? Var det den... Ja, du fik begge 2 forkert. Og så... Skal jeg ikke åbne den? Nej, det er Nå. squishy. Okay, jeg gættede på den her og den her. Ingen af dem var rigtige. Jeg havde mystery og den her. Squishy. Ja. Det var alt for den her video. Please like og subscribe. Og se mig i næste video. Ja.